Hej alle sammen, velkommen til endnu et afsnit Uncharted, hvor vi lige nu bare får tæsk. Okay, jeg løber bare. Vi har fundet Sean Butler. Og nu bliver vi bare skudt fra alle sider. Vi skal bare væk herfra. Der er sådan nogle blå mænd, som ligesom er sådan en slags vogter for... Det er sindssygt det her. Ja. Sådan kommer man ned. Men jeg fik en M14. Okay. Og han er død i hvert fald. Det tror jeg er en rigtig god idé. Herned. No time to sightsee. Let's keep moving. Okay. Ja, ja. Åh nej. Det plejer ikke at være et godt tegn sådan noget her, når der kommer en cutscene. Let's hope we have better luck making it out. Yeah. These bodies look like they've been here 60, 70 years. Hey. Didn't seem to do them much good, but here. Thanks. Well. The Zarovich and his crew will have headed into the city, so if we can just make it back to the entrance, it should be clear by now. No, Chloe, we're going after the Chintamani stuff. Yeah? What? Well, we have to stop Lazarevich. And how exactly do you plan on doing that? Get to the stone first, before he does, and destroy it. Whoa, wait a minute. Don't tell me you're buying into all that supernatural nonsense. Should have deployed. Okay, well, just in case you missed it, that man... is certifiable. He thinks he's fulfilling some sort of prophecy that the stone will somehow make him invincible, immortal. We're standing in the middle of Shambhala and you're questioning what's possible? Yeah, you saw how many bullets they pumped into those things. Something strange is going on here. All the more reason why we should get out while we still can. I'm just trying to set things right. And maybe save the world? Oh, God. Listen. Sunshine. The world doesn't care. You stick your neck out, you are asking to lose your head. You said yourself you want to take this guy down. Yes, and I want to see him pay more than you do. But that's not how it will end. This is how it will end. No. Så jeg er Nathan Drake. Nå, det skulle jeg lige have sagt. Come on. What do you say? Let's do this. You're crazy. Det kan jeg leve med. But let's go save your bloody world. Sådan. Og nu har jeg på fornemmelsen, at det ikke er særlig sikkert at være her med. Med alle de skud, jeg kan samle. Bum bum. Der er lidt mere med der. Lad os lige få reloadet her. Det var det. Oh no. Take cover. Stay back. Don't let him near you. What are those things? Hard to kill, that's what. Shit. Nej. Okay, så man skal bare løbe rundt konstant og skyde på dem. Det må være strategien. Great. Stay back. Don't let him near you. Ja, jeg skal for det. Lad nu være, Nathan Drake. Stil dig bag den der. Tak. Just keep shooting. Det er sådan lidt som om, at det ikke rigtig dør, det her. Åh, nej. Hvor er han der?
Dø, dit blå uddyr. Kom nu væk. Jeg kan altså ikke lide ham der. Endelig. Nej, og det var kun én. Hvad har ham der nu? Er det bomber? Nå, dem kan de ikke lide, de her. Dem kan jeg godt lide. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal tage den der med, eller... Nå. Det kan godt være, at man skulle tage den der bue med i stedet for. Den tror jeg altså er mere safe. Der døde de på 2 skud. Hvor mange kan jeg have? 1 ad gangen? Ja. Nå, men hvordan kommer vi så videre herfra? Det må næsten være her. At der er et eller andet. Nej. 4, hjælp mig. Vi klatrer. Jeg behøver ikke rigtig komme vildt mange flere af dem der, fordi de er godt nok så her. Det er selvfølgelig også meningen. Vi er trods alt næsten ved slutningen. Hvis jeg ikke husker helt forkert. Jeg har i hvert fald fået Shamballa, så der kan ikke være meget. Meget længere til the final battle. Okay. How you doing back there? Dying. Hey, that's sap. It's just like the resin. That stuff is flammable. Stand back. Stand back. En magisk et eller andet. Jeg har 6 skud. Make him count. Der ligger masser af våben her, men jeg vil egentlig helst bare have den her. Det er sådan cirka den eneste, der virker for mig. Så skal jeg så virkelig også bare ramme, når jeg bruger den pistol. Eller ikke pistolen, når jeg bruger den rambust. Og der. Det er en lille smule scary. Også lidt sejt. Let's do this. Nu er jeg ikke færdig. Let's go. Så meget for det. Okay. Så er vi da så langt. På vej op ad trappen. Avatar. Det er det også. Jeg har fornemmelsen. This place really must have been something back in the day. It does feel kind of haunted, doesn't it? Jeg ved ikke rigtig hvad om der er et eller andet med dem her. Vi kører altså lige crossbow for the win. Det er et rimelig stort område alligevel. Nu får vi sikkert besøg af Lazarevich's mænd lige om lidt. Hold derop. Det er noget af en bro. Men vi skal helt derop. Der er sgu da langt. Nå. Vi må bare finde vej. Nå. Hold nede. Nå, og så trækker jeg den.
again. Maybe they haven't seen us yet. Elena, get back. These soldiers are crawling all over the place. Er det de blå mænd? Hvor er de? Og det er så rigtige soldater. Åh, så er det træls, jeg har den her nu. Hallo? Kunne jeg ikke lige tage... Holy crap! Nej, den virker ikke på ham, det havde jeg glemt. Så tager jeg en lille smule på den. Ej, okay, men jeg kan ikke komme væk, fordi et cirkel lige pludselig ikke virkede på min controller. Det lød som en rigtig dårlig undskyldning. Det er sikkert, det er rart. Det var en. Det er ham, der jeg gerne vil have ned. Jeg er langt fra, hvor jeg er. Så dø dog! Det er så voldsomt. Ja, jeg har fået en skulder. Okay, så er det i hvert fald væk herfra. Han går op, mand. Wow. Det er det, man kan bruge det til. Shit. Eller hvad med at slå mig, mand? Dårligt sted at stå. Dårligt sted at stå. Så har vi en sniper der. Som tydeligvis heller ikke vil dø. Det kan jeg egentlig godt forstå. Åh, oh, shit. Nu er de også bag mig. Åh, det her, det er ikke sjovt. Jeg mindes også, at det her sted tog mig helt sindssygt lang tid at gennemføre sidst. Og jeg blev mere og mere gal. Det er virkelig voldsomt, så mange mænd, de sender ind her. Og så ham der med den der bazooka, han skulle bare... have slag. Sådan. Det der med det blå, det havde jeg faktisk ikke... Det var ikke noget, jeg brugte den gang, da jeg spillede det første gang. Ah! Du står til gengæld med et shotgun helt dernede og skyder. Så kan du ikke ramme. Du kan ikke ramme. Er der flere? Jo, nej. Åh! Oh. Shit. Jeg skal se, om jeg ikke kan finde min, Den er her. Hvor er I? Jeg kan ikke ramme ham herfra. Så ikke to skud af den. Ej, så er der også rigtig... Sådan. Det er rimelig intens, det her. Hmm.
Så langt, så godt. Hvor er vi på vej hen? Ingen idé. Okay. Pause, lille ven. Hvad skulle du da ikke stå? Ikke stå og gæmme med dig. Nå, Pia, hvor skal vi hen? Jeg har 2 skud tilbage. Nej, der er den her, det havde jeg lige glemt. Er der en, der vil hjælpe? Hallo? The counterweight's missing. Well, you look about the right size. Funny. Men så skal jeg lige finde vej op. Ah, det her. Flot. Sådan. Så må I godt lige hjælpe til. All right, I'm on it. Okay, here we go. Yeah. Det er en meget nemt hoved. Hop! You were cutting that a little fine. Nu regner det, simpelthen. Jeg er lidt i tvivl om det er den her, der er... Vi prøver, så håber vi, at det var den her, vi skulle have taget. Åh, det kunne måske... Nå, det er ærgerligt nu. Too late. Gider I lige flytte jer? Ja. I står sådan cirka lige der, hvor jeg skal skyde. Det er noget pis, det her. Nu er det endnu mere noget pis. Lad være med det helst. Aflyd. Lige nu skal jeg bare have et våben, og det er helt lige meget velknit. Men nu fik jeg det. Shit. Nej, det var så tæt på det der. Ja, det klarer jeg i hvert fald aldrig det her. Man, det er så svært at være Nathan Drake. Nej, hvad sker der, mand? What? Den vi kan tage med gun, de skal bare tages med gun. Det var det. Det var en. Hvor mange er det så lige der mere? Og så kommer der lige 4 mere. Fantastisk. Det er fuldstændig vanvittigt, det her. Sådan. Så kan de eddermame lære det. Jeg skudt der, så har de taget det. Nå. Anyway. Nu skal vi videre. Hvad har de tænkt sig her? Jeg kan ikke gemme mig bag noget. Nej. Kom nu over.
Ej, det er løgn. Sådan. Og så står der en lige derovre. Og så har vi den her. Puh, det er sådan noget virkelig taktisk det her. Så hopper herover. Og så kommer de. Og så er det bare doxa. Kom så. Og så har vi ham deroppe. Yes. Det er det længste jeg har været længe. Kan jeg så få lov til at bare klatre lidt nu? Det vil jeg sætte stor pris på. Skulle man tage sniperen med? Ah, der er kun 5 skud i. Det er måske sådan lige... Ja. Til den gode side. Er et sats. Jeg ved ikke om jeg skal være heroppe. Jeg tror egentlig bare jeg skal ned. Det skal jeg også. Nå, havde I nogle skud? Det kunne jeg godt lige bruge. Jups. Sådan. Uha. På rette vej igen. Helst uden at få for mange tæsk. Hvad er ned her? Makes sense. Det her, det kan bare... Det er ikke godt. Jeg har ikke noget sted at gemme mig. Nej. Stik de grimme fjæs fra en gang til. Jeg smadrer det. Ikke flere skud til den. Men de følger efter mig. Det tager jeg som et godt tegn. Det er i hvert fald ikke lige nu af sniper og shotgun faktisk ved at være de bedste våben. Kunne jeg lige skulle hjælpe. Hjælpe Elena med at skubbe til vognen. Ja, tak. Jeg ved ikke om der er... Jeg er en pro. Jeg tror dog ikke, jeg har fundet alle skatte i Albanien. Det har jeg ikke. Det kan jeg nok godt indse. Jeg synes altså, der var så godt vejr i Shambhala. Lige før. Nå, er vi her allerede? Thank God. Der var langt alligevel. Selvom vi allerede er der. Ja. Get down. There's guardians down here too. Shoot them. Okay, jeg kan skyde bagom. Nice. Jeg ved ikke rigtig hvem jeg skal gå efter. Dem jeg har en chance for at slå ihjel. Ja, det er et godt spørgsmål. Chloe, hun løber bare rundt som en eller anden idiot. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, vi prøver at dræbe. Er det Guardians, eller... Hvorfor er det altid de store? Jeg har ikke flere skud. Shit. Jeg ved ikke rigtig hvem jeg skal skyde. Bare skyd, er det sådan der lige nu? Jeg tror jeg. Se.
Now we're talking. Den kan de ikke lide. Okay. Så det dog. Oh shit. Jeg troede jeg havde taget ham med Swinky Dinky. Nej, så er der ikke den store gun. Åh, det er ikke fair. Men der er den der. Uff. Du mangler kun et skud, ikke? Nej. Åh, oh, det er sgu da for det. Det duer ikke det her. Det duer ikke. Fall back. Jeg mangler nogle våben. Der. Et eller andet er i hvert fald bedre end ingenting lige nu. Og så ved jeg, der er en mere. Der. Endelig. Jeg vil sikkert bruge det der blå stas til lidt mere, men... Ja. Jeg synes, det er svært at holde overblikket. Der er ikke rigtig så mange andre veje, er der? Det er et meget fedt sted, det her. Come on, we better hurry. Come in, we better hurry. Yay. Skal vi højere op? Åh, der er langt op. Jeg tror, Lazarevich er kommet derhen før os. Fordi ellers ville hans mænd jo ikke være dernede. Alright, we're almost there. Jeg vil nok være træt af at løbe op ad trapper lige nu, hvis det var jeg. Så, hold op. There it is. The Chintamani Stone. I can't believe we beat them here. Det kan jeg så heller ikke. Jeg troede faktisk, at de var først. Yep. Magnificent. Now let's smash it and get the hell out of here. Wait. Something's not right. What do you mean? Marco Polo had it wrong. This isn't a sapphire, it's amber. Amber? Yeah, you know, fossilized resin. It's tree sap. Du skal smadre det hele træ. What is it? You gotta be shitting me. Hello, Nate. I hate it when he does this. Tell me about it. How could I have missed it? Missed what? There's not actually a stone. It's the resin, the sap from the tree of life. Okay, hold on. Now you've lost me. This tree. No. That tree. There he is. Lazarevich. He's headed to the tree. Oh no. Oh my god. The black teeth. What? The black teeth on those guardian things and the bodies in Borneo. They ate the resin. And it changed them somehow. And you think that's what Lazarevich is planning to do? You really want to wait around and find out? Bravo, shut up. Oh, I've got on task. Well done. Flynn? Jesus. Oh, Harry. What's the matter, mate? Disappointed Lazarevich beat you to it? Lazarevich. I'm afraid you just missed him. Figured I'd stay behind and wait for you to come join my little party. What are you talking about? Maybe that's what old Zoran wanted all along, eh? He's cleverer than he looks. Well, we can still stop him. Elena, don't. No, we can help you. Sorry, love. This isn't a movie. And you're not the plucky girl who reforms the villain and saves the day.
It's just not done like that. Flynn, listen to me. Parting gift from Nazarevich. Pity he took the pin. Get back! Elena! Wait, yeah. Lille smule sindssyg. No. Oh my god. Helena! Hvorfor sprang han ikke selv i 1000 stykker? We're gonna be okay. Nå, det skal jeg tænke over. Come on. Stop, Lazarevich. Go. Not a chance. Come on. Nå. Ja, det er så the end of Flynn. Shit. It's all right. I've got her. You cover us. Ja, det kan du sagtens sige. Lazarevich. Poor Lazarevich. We have to get Elena out of here. I'll clear the way. Ja, vi kører lige sniper her. Hang on. Wait here. No scope. Så for hulen. For at teste. Okay, we're gonna move. Come on. Skal lige skifte gun. Watch out. Okay. We got company. Here we go. We got company. Okay, hang back. Vi har ikke flere. Åh, nej dog. Jeg venter lige med at bruge mine granater til de alle sammen samlet. Sådan der. Det er noget tis. Åh, kan jeg få ham der på det sidste skud, jeg har? Åh, det var heldigt, det der. Åh, sniper mere. Åh, det bliver lige dem der, så. Nej. Ej, hold nu op. Der. You can do it. Come on. One big step. Så. Okay, here we go. Let's duck through now. Godt nok, man godt nok hurtigt alle sine skud. Enten så rammer jeg dårligt, eller så er det meningen, man altid skal være sådan lidt. Hvor der er ikke flere skud. How you doing, huh? Hvordan ser det ud, Nathan? Not good. You just hang in there, okay? I'm counting on you. Head for the gate. Go as fast as you can. What do you mean? No. No way. Look, Chloe, I have to end this. No, you don't. Don't you dare take on this stupid crusade. Okay. Just get her out of here. Not without you. Look, if that stuff could really transform Lazarevich and his army. Please don't do this. If it could actually make him invincible, and I didn't try to stop it. But this is suicide. And you know it. Just go. Gotta do what I gotta do. Get as far away from this place as you can. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber I kunne lide det. Husk at like og subscribe og skrive en kommentar hvis I har et spørgsmål eller noget I vil sige. Og så ses vi igen i morgen.